Så er vi lige på vej ned på legepladsen. Bare lige for at få lidt lufter. For vi skal den vej der for at komme ned til legepladsen. Nå, vi er ikke... Vi skulle ikke ende ned i, på legepladsen alligevel. Fordi jeg tror, vi gik lidt en omvej. Men Freja, er det den her vej, du gerne vil gå, eller hvad? Ja, du må da hellere huske din sut. Ja, men lad os se, hvor vi ender henne. Nu er vi lige nødt til at tage over her, for at vi bare nogenlunde kommer på rette kurs. Så har vi lige opgraderet vognen. Nu kører vi med klapvognen ned til kiosken, fordi jeg gør ikke den samme fejl igen og går dernede med hende, fordi at det kommer til at tage milliarder år, og jeg skal bære og slæbe på både hende og det, vi får købt. Så, men nu går vi en lille tur mere. Godt med luft. Nu skal vi se, hvad vi, noget af det, vi fik købt. Noget, vi fik købt i dernede, det var en saltstænger. Og så verdens største tennisbold. Og en kok jo. Men tennisbolden, den blev jeg rigtig glad for. Altså, den skal jeg bare lege med hver eneste dag. Freja? Prøv at se her. Ja, selv tak, skat. Freja sover. Jeg skal redigere. No post to me today. Redigering done. Sovetid nu. Det her er forresten status på sovsen. Lidt under halvdelen tilbage. Jeg tror, jeg har haft det 3 dage, 4 dage. Nu har jeg fået taget, håndvasken, opvasken har jeg fået taget. Håndvasken, jeg har ikke taget håndvasken. Nu er vi støvsuget herinde og ryddet alt op. Så nu burde vi være rent herinde igen, nogenlunde, indtil i morgen. Det er dig, der ruder, din bandit. Du ruder helt vildt. Så kigger far sig væk, og så er du bare ruddet til igen. Freja, hun er jo også vlogger. Hun har også et kamera. Her. Ja. Fuck. Skidtposer. Ja. Gør jeg det der? Yes, me, Louis. Kom, Freja, nu har vi ude at blokke nok i dag. Du har blokket nok. Ja, i hække og alt muligt. Kommer du? Så går vi ind og får noget frugt. Frugt? Ja. Banan og agurk. Og jeg er lige så hurtigt cyklet for at komme ned til kiosken og købe kartofler. Fordi at de kartofler, vi havde derhjemme, var åbenbart grønne, selvom de var købt i forgårs. Og så må man ikke spise dem. Så er de farlige, tror jeg. Så jeg vil i hvert fald ikke have grønne kartofler. Men så er jeg lige på vej ned for at købe nye.
Så er der kartofler. Okay, jeg skal redigere noget nu her. Hvad hedder det? Den vlog, jeg sådan filmede for noget tid siden, det var nede og optage noget for Splay. Den skal jeg få redigeret, så den ligesom er færdig. Den har jeg ikke fået kigget på egentlig. Jeg har egentlig glemt lidt alt om den. Men først skal jeg lige ud med det her skrald her. Og så er det bare væk. Hold kæft, hvor er det smart, mand. Så er det bare væk. Så er det destrueret, og så ser man slet ikke noget, ser man det til det. Det er da smart. Jeg har egentlig tænkt over, at jeg skal begynde, at når jeg har puttet Freja, så skal jeg enten lige gå udenfor og lige få noget frisk luft, eller ja, jeg skal i hvert fald ikke, jeg tror, at det er godt lige at gå en tur, for så kommer jeg lige i gang igen, fordi nu klokken, den er hvad? Jeg tror, den er 8:30 eller sådan noget. Og det er jo ikke, jeg skal ikke sove nu, jeg skal lige redigere og sådan noget, så hvis jeg bare ligger mig ind, og så begynder at redigere, så falder jeg bare hen. Så jeg skal lige udenfor lige gang i mit blod igen, lige få det til at køre rundt, fordi det tager alligevel, jeg tror det tager en lille halv time at putte hende nemlig, så der falder man hurtigt selv hen og sidder og ved at falde i søvn. Så jeg tror det er meget godt lige at komme ud, lige at få noget luft, lige drikke en Monster. Jeg har fået redigeret det til den vlog der, så spørger Kasper. Nu vil jeg i hvert fald, nu har jeg bare lige redigeret den færdig, og så vil jeg kigge på den i morgen aften igen, tror jeg. Lige sådan, jeg lige har haft en dags væk fra det, for se om det egentlig er sjovt. Fik det klippet ned sådan fra, hvad var det første klip, jeg lige lavede? Var det 12 minutter? Nu kom det ned på 6 minutter og 30, det er en lidt bedre tid. I hvert fald, så klipper man lige lidt mere. Men ja, klokken den er ved at være lidt 12, tror jeg, så jeg vil hoppe på hovedet i seng. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej jo!